Løbæk, og så Brian. Han skal helt over modsat. Skud af. Og en indstikning til Brian. Ikke offside. Dommeren havde med det samme øjnene ude på sin linjevogter. Og meget tæt på det første hale. Og Poulsen prøver at komme ind i et hul. Det kommer han der, Flemming Poulsen. Og så skal han det er godt sammenspil. Godt dansk kontraangreb. Bartak. Flemming Poulsen inde på midten. Brian. Laudrup. Ved sine andre kendelser. Så Kostonakis. Laudrup. Til Bartram. Der er ikke nogen til at hjælpe ham. Det var ikke Bartram, det var Flemming Poulsen. Han var faktisk nødt til at støde fra den vinkel. Det var frispark. 2 forsøg af Apostolakis. Han kan godt prøve skuddet. Det er ikke rigtigt. Der. Og så er den der. Ja, Brian Laudrup. Der lignede en chance, som var væk. Og alligevel er han også bevæget sig nok, den lille 20-årige lillebror Brian. Og efter 25 minutter knapper ham, har han bragt Danmark fortjent i spidsen på den lille stikning fra Flemming Poulsen. Herlig også der været. Typisk for Flemming Poulsen ind i strafsparkfeltet. Så nummer 8. Og den skal væk, den der. Det gør Lars Olsen lige fra næsen af Sandermarkos. Og der kommer Dobbeltås, der havde grækernes første farlige chance efter 28 minutter. Godt. Ud af Apostolakis. Fra yderforsvaret er nok ikke favoritplaceringen for ham. Vilfort har i hvert fald direkte. Ja, han er ikke varm, kan man se på hans store, lidt klodsede bevægelser. Han er simpelthen ikke gennemvarm. Han kan heller ikke et forsætteligt benspænd, mener dommer Keith Hackett. Der kommer så til gengæld frispark til grækerne, hvor han er sagt, at Jensen takler absolut vel. Morten Olsen frem til Brian Laudrup. Poulsen, og så Michael Laudrup ind over målmanden. Nej, strækker sig lige i sidste øjeblik. Nicolai Dobbeltås kommer frem. Godt set af Flemming Poulsen, men desværre så er han nødt til at spille. Og her kom desværre den græske udligning. Et øjebliks blottelse. Og Sandermarkos udligner til 1-1. Lidt for nemt at komme igennem vort centerforsvar. Og der kom hjælpen, og Jan Bartram har scoret. Brian Laudrup, der flyttede sig og skabte plads for Jan Bartrams andet landskampmål. Og Danmark igen foran. Måske det vigtigste af de 2 mål, det her. Det kommer helt rigtigt. Og her er første halvleg der forbi. Okay, føringen på 2-1. Det kunne have været et par mål større, men lad os da for helvede skyld være. Og det er nummer 2 af Kostonakis, som er banedirigent i mange år. Flemming Poulsen. Bukarest en gang, han scorede i Europacuppen. Rolig, Morten Olsen, rolig. Og nummer 9, Samaras.
Endnu en græsk og snapfærdig af John Jensen. Godt stukket til Brian Laudrup. Og han får ikke taget det afgørende træk, Brian Laudrup, og derfor når grækernes Papadopoulos lige akkurat og takle ham. Professionelle frispark, og det må betyde rødt kort til Manolas. Han fik advarsel i første halvleg, hvis han skal have kort her, så er det rødt. Og det er det også. Ja, det er frispark til, at Trump skal sparke frisparket. Og Kent Nielsen skal afslutte det. Kent Nielsen fremme og scorer sit andet landskampmål. Det tog næsten 3 år, inden han fordoblede sin målscoring. Men et perfekt hovedstød på et lige så perfekt frispark fra Jan Bartram. Og en føring 3-1. Opgået sig, men ikke dømt. Og i stedet afslutter Flemming Poulsen 4-1. Flemming Poulsen i sin jubilæumskamp nummer 25. Igen på en perfekt aflevering fra Jan Bartram. Det er hans venstre ben. Og de to har jo også fejret store triumfer på OL-landsholdet med hensyn til at lægge op til mål til hinanden. Fantastisk godt spillet af Flemming. Og Flemming Poulsen går i position, ikke offside. Spillet af Michael Laudrup. Og der kommer Michael selv. Men okay, Michael fri. Så her på det sidste. John Jensen. Ja. Brian Laudrup. Ingenting. Folk bliver spillet. En op i packet, og jeg er tilbage lidt til at give ham ret. Okay, Flemming Poulsen. Kim Vilfort. Vilfort støder ikke ordentligt igen. Afleveringen til Flemming Poulsen. Han begynder mere og mere at minde mig om her med de ting, han laver. De overraskende, de overrumplende ting. 4 mål af vores bedste landshold. Det er stukket til Michael Laudrup, der ikke var offside, da den kom. Meget af målmanden Nikolopoulos, som næppe i sin karriere nogensinde har haft så travlt i landshold. Kæmpe. Jeg vil så gerne have Michael Laudrup i denne en af sine gode landskampe for scoret, men det gjorde i stedet Kim Vilfort. Og hvem tror, de lader op til det? Gæt en eneste gang. Jan Bartram. Gen med sine uhyggeligt roede hjørnespark. Kim Vilfort. 29. minut. Det er 5-1 til Danmark. Og han får lov at sparke, hvis Danmark skulle få straffespark. Henrik Andersen. Jensen. Med skud der, så Flemming Poulsen. Ja, det endelig ikke lykkedes John Jensen. Ja. Chancen er stor. Det er nummer 16, Savidis. Og det eneste græske chance, der er i anden halvleg. Der kommer Lars Olsen. Skal han også have lov at score? Ja, det vil sige. Han burde have gjort det, men han får ikke løftet bolden over benet på målmanden. Nikolopoulos. Godt fremstød af Lars Olsen. Brian Laudrup. Og så finder han Michael. Og en nærmest terroragtig indsats mod det græske forsvar. Henrik Andersen får scoret. Henrik Andersen får scoret sit første landskampmål. Et fantastisk oplæg fra Michael Laudrup, der lægger ind til skud, og grækerne tror, der bliver skudt, og er derfor passiv, da han med en, skal vi kalde det, maskeret aflevering, finder Henrik Andersen. Danmarks møde sig fri her. Og lagt over til Flemming Poulsen. Der venter denne knæk en meget stor international karriere, hvis overlapper i venstre siden, og så er Lars Olsen klar på midten. John Jensen overlapper. Men så er der ikke noget. Flemming Poulsen ind mellem to grækere, og så skal han have straffespark, og det får han. Han kommer om det pakke. Det er fejret fra bolden, og jeg synes, at sikker, næsten sikker, scoring i hvert fald. Og Danmark på 7-1. Og så har begge brødrene scoret. Det er ikke sket i fodboldhistorien. Danmark i de 100 år. Det har eksisteret.
point efter Rumænien, men til gengæld er vi målmæssigt bedre end rumænerne. Målscorer på